Sex er jo herligt. Men nu er der bare lige det der problem, der godt kan tage lysten lidt fra det. Men der findes en løsning. Indtil nu er det eneste sikre middel mod AIDS at tage kondom på. Sådan. Det kan godt virke lidt trist, når man midt i det hele skal til at rode rundt med et kondom. Men hvis I begge to tager det lidt afslappet, er der egentlig ikke noget problem. Når du så har allermest lyst, skal kondomet bare rulles på. Et kondom sikrer jer begge, også mod AIDS. Der er næsten ingen grænser for, hvad du kan få i et supermarked. Men der er én ting, du ikke behøver at være bange for at få her. Og det er AIDS. Så tag det køligt. For at få AIDS, skal du have samleje uden kondom. Og det er vel ret sjældent i et supermarked. Trods alt. Du kan få næsten alt ved en god bardisk. Men der er én ting, du ikke kan få her. Og det er AIDS. Så slå bare visiret op. Man kan også overdrive.